Mig og Nana, vi vil godt lave et bevis for, hvorfor der er to løsninger til andengradsligning, og en andengradsligning hedder x i anden plus bx plus c er lige med 0. Hertil laver vi så beviset ved at sige parentes x plus b divideret med 2, parentes slut, opløftet i anden, plus c minus b i anden divideret med 2 i anden er lige med 0. Hertil isolerer vi så ved at sætte det andet over på den anden side af lighedstegnet, ved at sige i anden her, og så siger vi er lige med 0 minus c plus b i anden divideret med 2 i anden, og hertil hedder den så x plus b divideret med 2, parentes slut, opløftet i anden, er lige med 0 minus c plus b divideret med 4, fordi 2 i anden er altså 4. Så hedder den x plus b divideret med 2 i anden er lige med minus 4c divideret med 4 plus b i anden divideret med 4. Og igen x plus b i en halv, jeg opløftet i anden er lige med minus 4c plus b i anden divideret med 4, fordi at de har samme nævner, kan det blive til en brøk. Ja. Og så fordi vi godt vil have det her anden væk, så kan man så sige x plus b divideret 2 lige med kvadratroden af det, der står herom, altså minus 4c plus b i anden divideret 4. Og så er det jo så her, at der kommer så to løsninger, fordi man også kan putte et minustegn foran kvadratroden, så den kommer også til at hedde x plus b i anden lige med minus, og så minus 4c plus b i anden divideret 4. Så skal vi så have isoleret x, så vi putter plus b i anden, eller b divideret 2 hen på den anden side. Så det bliver så x lige med kvadratrod minus 4c plus b i anden divideret 4 minus b divideret 2. Og det samme gør vi herhen, bare hvor vi husker minustegnet foran kvadratroden. Og divideret 4 og minus b divideret med 2. Så fordi at så skal vi gøre sådan, så de har den samme nævner hernede, så man kan putte dem sammen. Så kan man jo så sige x lige med kvadrat b i anden divideret 4. Der skal så stå 2 minus b divideret 2. Og det samme hen på den anden side. Minus 4 plus b i anden divideret 4. Der skal så også stå 2. Og b divideret 2. Så fordi de så også har den samme nævner, så kan man så putte det ind i, eller så kan man så putte det samme til en bryg, så det kommer til at hedde til allersidst x lige med minus b minus kvadratrod med minus 4c plus b i anden en i, og det dividerer vi så med 2. Og den anden kommer til at hedde x lige med minus b plus kvadratrod, og så minus 4 plus b i anden divideret 2. Derfor kommer der så til at være to løsninger til en andengradsligning, fordi man både skal minus og plusse.